Hvordan får jeg den bedste pris for min bil? Det har jeg et par gode fif til, som jeg lige vil komme ind på. Det første, der altid er vigtigt, når man skal få den bedste pris for sin bil, det er, at den fremstår pæn og renlig. Den skal også være ryddelig, og der skal ikke være nogen ting inde i kabinen. Brug nu den tid af den søndag til at gøre den helt ordentligt ren, fordi det sælger altså, når man samtidig har nogle gode billeder af bilen. Og det er netop det næste. Sørg for at få taget nogle gode billeder. Få så mange billeder som muligt, for det er det, der præsenterer bilen. En god idé er at have alle biler i vandret format. En god idé er også at have det første billede, hvor man ser så meget af bilen udefra som overhovedet muligt. Sådan et billede, det tager man ved at tage den skråt forfra. Så har du både fronten, du har siden, og du ved, hvilke hjul der sidder på. Det er det mest beskrivende billede, man kan have som det første. Dernæst er det vigtigt at have billeder af bilen hele vejen rundt, men også af kabinen, både på sæder foran, sæder bagi og instrumentpanelet. Til sidst så er det også væsentligt at komme ind i bagagerummet og få et billede af den der. Folk de går meget op i, hvordan det ser ud, og tit så kan der også være meget forskel på bagagerummet, fordi at et bagagerum kan være blevet brugt til en masse ting. Det sidste fif, jeg lige vil komme med, det er at gå ind og kigge på bilen. Hvad differentierer sig ved den her bil frem for de andre biler, der står til salg? Det kan være, at den her den har et elsvingbart anhængertræk, luftundervogn eller adaptiv fartpilot eller noget helt fjerde. Det leder mig hen til teksten, som også er hammervigtig for en god annonce. En god tekst, den skal være fangende, og den skal have de her bullet points over hvad udstyr bilen har. Det er det, der sælger, og det er det, der opnår, at du får den bedste pris for din bil.